Hej sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en hjemmelavet lommelygte. Og de ting vi skal bruge, det er sådan en LED-lys, sådan en bokser, en knap og sådan en batteri her. Okay, jeg tænker lige for at være sikker og se om det hele virker, så får vi lige alt connectet op, som det vil være. Og så kan vi så sætte det ind i boksen og lave alt det der bagefter. Jeg tror jeg laver sådan en tegning, der kommer op lige her, hvor at man kan se hvordan sådan hele alt er forbundet. Ja, nu har jeg wired alt op, som det vil være. Og så den her, det er det, som kommer til at være ude på kassen, og så trykker man den, og så slukker den. Og så tænder den, slukker, tænder, slukker, tænder, slukker, tænder, slukker, tænder, slukker, tænder, slukker, tænder. Okay, vi skal lave et eller andet hul inde i det her låg, som passer til, at vi kan få den her op igen. Og jeg tænker, at man kan varme sådan et lodapparat herop, og så bare brænde hullet, tror jeg nemmest. Oh fuck, et ben faldt af. Okay, så venter vi lige på, at det her lodapparat varmer op. Jeg brændte mig. Oh shit. Det er derfor, man skal passe på. Okay, så skal vi have lavet det der hul der. Jeg ved ikke om det er en dum idé egentlig. Nice. Ja, så imens det tørrer, så skal vi lige få lavet det her sammen. Og når man gør det, så er det meget vigtigt, at man er sikker på, at det er det rigtige, sådan så når man så rører dem begge to, at det så lyser. Fordi ellers så skal man til at lade det helt op, og så lave alt forfra. Så er det loddet her. Så mangler vi bare lige at gøre resten herinde, men vi skal også lige have lavet et hul, som den her kan komme ud af. Yes, det er stort nok. Så mangler vi bare lige at få sat det hele op på det her. Den her, og lige få det loddet. Vi kan lige se, om det hele egentlig virker. Nice. Så skal vi lige få den her ind. Oh shit. Nej, hvor fint. Jeg sætter lige låget lidt bedre fast, bare lige med en lille smule gaffa. Så tænker jeg også, at vi kan lave en eller anden form for parabol, som sådan gør, at lyset det bliver mere fokuseret på et sted. Så skal vi også lige få sat den her fast. Yes, nu er den sådan set done. Jeg mangler bare lige at add en eller anden form for parabol, som gør at lyset det sådan bliver mere fokuseret. Men jeg tænker lige, at vi kan lave sådan en lystest nu her. Og så en lystest med, når parabolen er på, for at se om der er nogen forskel. Hvad har du lavet? En lommelygte. Hvordan er det? Den er ikke så handy med det. Ja, det er den lommelygte. Ja, det er en lommelygte. Det er, hvis det kommer zombie-epidemi. Det er fandme autisme, det der. Den røg af. Autisme. 5 minutes later. Okay, nu er jeg nede i kælderen. Som I kan se, så er det næsten ingen lys. Jeg ved ikke, om I kan se noget overhovedet. Så tænder jeg da lige for min lommelygte. Ej. Så kan man da se lidt. Okay, jeg står lige her ved stregen her, og så lyser hen på døren. Og så skal vi se, hvor meget det er blevet bedre, når det bliver så den her parabol på. Så skal vi have lavet den der parabol, og jeg tænker, at vi først laver sådan et krammerhus på noget. Jeg tror, det er fint nok, så skal vi lige cutte det af. Sådan der. Så tænker jeg bare, at man kan prop noget superlim på det her. Og så
prøve at få sådan noget sølvpapir over her. Så kan vi lige få lavet sådan en ring rundt om det. Så skal vi lige have den rullet op. Så skal den her også lige limes på. Og så kan vi gå ned i kælderen og teste, om det er forskel på det. Så skal vi bare vente på, at det tørrer. Okay, men skal vi smule ned? What? En forskel. Prøv at se, kan I huske den der streg der? Det er den her. Jeg sætter lige sådan et billede side by side, sådan så I kan se, hvor stor forskel det egentlig giver. Shit, det giver en forskel. Før der kunne man nærmest ikke se døren. Yes, jeg vil gerne sige tak, fordi I havde set den her video. Hvis I kunne lide, må I meget gerne give den et like, eller subscribe til min kanal. Og ja, så må I egentlig bare have det godt. Møgner.